Julies dagbog nummer 4. Jamen, så vil jeg da rive koldjakken frem og sige tillykke. Til Danmark. Til Danmark. De vundet 4 flasker rom. Fordi de går videre. Nej, det ved jeg ikke nu. Men de har vundet deres 4 kampe eller så ikke. Okay. Hvad snakker Føf, hvor er der der? Vil du med mig og min familie til Malmø og se det? Hvad? Hvis de kommer i finalen? Ja. Jo! Jeg kommer ud dem og koster spanden. Er det noget, jeg skal smadre? Nej, der er ikke noget, der skal smadres, så det må du Skal jeg godt. ikke skide Danny? Har du fået iPhone? Nå, vi siger hej hej til Jeg går ind dig. på den nyeste iPhone.